gør vi det. Hej alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen her på dag 3 til Green Impact Week. I den kommende 30 minutters penge skal vi tale om cirkulær økonomi, når det kommer til elektronik, devices og e-affald. Se, det er sådan, at vi taler rigtig meget om bæredygtighed, genanvendelse og genbrug af spildte ressourcer. Det gør vi inden for mad, det gør vi inden for tøj, og det gør vi inden for en lang række industrier. Men drøfter vi egentlig nok, hvor meget og hvor stort potentialet er for genbrug og genanvendelse af elektronik, herunder forbruger elektronik? Det skal vi se nærmere på her den kommende halve times tid. Og med her på scenen i dag har vi derfor Henrik Raffen, som er administrerende direktør i TechSafe. Vi har Natasha Friis Saksberg, der er administrerende direktør i IT-branchen og repræsenterer over 700 IT-virksomheder. Og vi har Martin Fabiansen fra Miljømærkning Danmark, der er direktør og derfor også står bag Svane-certificeringen. Jeg tænker, vi starter med dig, Henrik. Kunne du ikke prøve at tage os igennem, hvad perspektiver og potentialer der er med en virksomhed som TechSafe, og hvad det egentlig er, der lader sig gøre? Jo, det tror jeg vel. Elektronik er jo en kæmpe stor del af vores hverdag for os alle sammen. Vi render alle sammen rundt med en device, eller to, eller tre, fordi vi skal være online hele tiden. Og når vi gør de her ting her, så betyder det, at vi bruger en masse ressourcer på de elektroniske ting, som vi bruger hver eneste dag. For at nævne et lille eksempel, så sidste år blev der faktisk sendt 1,3 milliarder mobiltelefoner ud på markedet. Og det er jo on top af alle de ting, som er derude i forvejen. Men hvad betyder det egentlig så, når vi har alle vores ting og devices? Fordi vi vil jo gerne have nye ting også. Der er også nogle af dem, der går i stykker på rejsen. Og det betyder rent faktisk, at hvis vi kigger ind i de sidste kendte tal, vi har fra 2018, jamen så genererer vi 48 millioner tons e-affald. Det er en af de mest kritiske steder for vores miljø, PT, fordi der bliver bare mere og mere og mere af det her e-affald. Dem, som er rigtig gode til at lave de her beregninger, de har faktisk fremskrevet, at i 2030, så vil det her tal være 74 millioner tons e-affald. Og så kan vi jo nok sige, jamen super, vi er gode til det her i Danmark, vi kan finde ud af tingene. Men de faktuelle tal er rent faktisk, at vi kun får genanvendt 17-18% af de her ting. Så kan vi alle sammen selv regne ud, der er altså noget, vi overhovedet ikke har styr på, hvor det rører hen i vores kredsløb. Og det har vi ikke råd til som planet i forhold til vores miljø. Og hvor bringer det os så hen? Jamen det bringer os hen til den virksomhed, som jeg egentlig repræsenterer, som hedder TechSafe. Den kommer af to unge mennesker, som i Holstebro i 2007 fik en helt genial idé. Vi skal redde alt det elektronik, som har fået væskeskader. Og så siger I da nok, ja, så mange er der ikke er dem. Jo, det kan I tro, der er. Man regner faktisk med, at mindst 10% af alt, hvad der bliver skadet, er på grund af væsker. Tag situationen. I taber mobiltelefonen nede ved stranden. Der er også nogen, som taber den i toilettet. Nu har vi alle sammen arbejdet hjemme i 6 måneder. Jamen, der er røget x antal kopper kaffe ned i vores laptop, sodavand, vand og hvad vi nu ellers kan forestille os af situationer. Og jeg vil sige hos os, der har vi set alt, hvad der kan lade sig gøre. Nævn det, og så har vi set sådan en ting, som er blevet oversvømmet med det her. Og noget af det aller værste, man kan se, det er sådan noget med kakaomælk, for det bliver ikke så godt i længden. De her to unge mennesker, de fik den her gode idé, at nu skal vi prøve at se, om vi kan klare at redde nogle af de her væskeskader, som er derude. Og de gik i gang med en meget manuel proces, hvor det var bade med vand og med sæbe og ultralyd og et cykelskur, som de måtte isolere for at kunne tørre de her ting igen. Og igennem årene, så forfinede de faktisk den her manuelle proces, så de endte med et 9 meter langt bad med forskellige bade, hvor man kunne tage processerne, og hvor man så det sidste tørrede det her ude i cykelskuret. Fantastisk, men det skulle også videre. Så i 2016, ved hjælp fra nogle gode investorer, så bliver man det til det, vi i dag kender som TechSafe, altså en maskine, som kan tage hele den her manuelle proces og gøre det fuldautomatisk. Så dag
af det, vi laver, det er maskiner, der kan rense væskeskadet elektronik, højteknologisk, fuldautomatisk i en proces, som kun tager 3,5 time fra, at vi får fat i din device, til vi kan aflevere den igen, og den er ren, som mere ren, end da den kom ud fra producenten af. Men hvordan gør man så det, sådan en rensning af elektronik? Ja, det er faktisk ganske enkelt, hvis man ved, hvad man snakker om. Fordi vi taler vand, vi taler svanemærket sæbe, så bruger vi ultralyd, en masse små tandbørster eller hamre, som banker tusindvis af gange på de her små elektroniske komponenter. Og så sørger vi for, at vi kan få tørret det igen, for tørreprocessen er noget af det allervigtigste, fordi så stopper vi udviklingen ind i de her devices. Og nu gjorde jeg det meget, meget nemt, for det har taget overvis at udvikle den her proces, for det er små, små, små ting, som gør det her i den rigtige rækkefølge, gør, at vi kan rense de her ting, uden at vi ødelægger elektronikken, som er utrolig følsom. Og hvad sker der så? Jamen, når man har fået væsker ind i elektronik, så dannes der korrosion. Korrosion kender vi for eksempel fra metaller som rust. Vores proces fjerner den korrosion, som er inde i telefonen eller i computeren. Så stopper vi udviklingen af den nye korrosion, og det betyder rent faktisk, at 80% af alle devices, som vi får fat i, de kan komme op og køre igen. Og indtil nu har vi renset mere end 25.000 succesfulde devices i TechSafe hos vores partner, og vi har lige rundet en milestil her i den sidste måned, at vi har lavet en CO2-besparelse på over 5 millioner kilo, og det skal kun blive større. Og hvad så, hvis vi bringer det her op i et lidt større perspektiv, og kun siger, jamen vi taler kun for Danmark, fordi når vi går op på Worldwide, så kan jeg slet ikke sige de her store tal, vi kommer til at tale om, men i Danmark ved vi, der er imellem 60 og 90.000 væskeskader per år. Og det betyder, at med vores succesrate, jamen, så har vi en 50-70.000, som vi rent faktisk kan genbruge, hvor folk ikke behøver at sende det her til skrot, købe en ny maskine, og hvor vi kan bruge de her elektronik ting igen. Og bare for Danmark, jamen, så er det en potentiel CO2-besparelse på 12.000 tons om året. Det er en lille, lille brik i det meget, meget store spil, som vi har fat i. Men mange små brikker giver jo en god løsning. Så hvad jeg gerne vil sige det her er, jamen vi er alle sammen nødt til at indtænke en bæredygtig strategi for e-affald i alle vores virksomheder, og hvor vi agerer henad. Tak for det, Henrik. Kunne du prøve at sige lidt omkring, nu har I har været i gang i meget lang tid, men hvordan kommer vi op på den store klinge? Hvad skal der til for at skalere det her? Ja, men hvis vi skal op på den store klinge, og hvis vi skal gøre det i et tempo, hvor det ikke kun er en lille virksomhed som vores, som skal drive den her kendskab ud hos forbrugerne, ja, så er vi nødt til at få det offentlige med. Og vi skal selvfølgelig starte på vores hjemmebane. Vi skal starte i Danmark, fordi vi er en dansk virksomhed med dansk teknologi. Så vi skal have fat i regeringen, vi skal have fat i danske regioner, vi skal have fat i kommunernes landforening, som i fællesskab skal lave en strategi for, hvordan genanvender man, hvordan levetidsforlænger man IT-udstyr i det offentlige. For vi skal op og bruge genanvendt IT-udstyr i det offentlige, for det er noget af det, vi kan kontrollere, hvor vi har svært ved at kontrollere det hos den almindelige forbruger. Super, tak. Ja. Bare lige et lille spørgsmål her til sidst. Hvad med forsikringsselskaber? Kan de spille en rolle i den her diskussion? Forsikringsselskaber er jo den kommercielle del af det her, men har jo en meget, meget stor interesse i at være med på den her bølge, for forsikringsselskaberne har faktisk kontrol over mange af de skader, som sker, fordi vores devices er forsikrede. Så hvis de laver en strategi for, ja, hvis vores computer eller vores telefon kan genbruges, jamen så skal den genbruges. Og det er super godt for miljøet, og det er faktisk også godt for deres pengepunkt, både forbrugeren og forsikringsselskabet. Super. Tak skal du have, Henrik. Så vender vi blikket mod dig, Natasha. Du sidder jo oppe i helikopteren og kigger ud over hele den her industri og arbejder til daglig rigtig meget med cirkulær økonomi, digitalisering og grøn omstilling. Kunne du ikke prøve at tage os igennem, hvordan verden ser ud for dit udkigstårn? Hvad er det for nogle trends, vi ser, og hvad skal vi være opmærksom på herfra?
Det kan du tro. Og tak til jer, der har mødt fysisk op, og jer, der sidder og kigger med virtuelt. Man kan næsten mærke jeres energi heroppe på scenen, så tak for det. Jeg vil starte et helt andet sted end 2020, hvor vi har... Jeg vil starte for 100 år siden, da vi var ved at retænke det århundredes systemiske strukturer. Kapitalismen, demokratiet, måden vi driver organisationer på, måden vi laver forsyningskæder på. I den tid, der var ressourcer ikke et problem. Vi designede efter, at uanset hvad der skete, så var der nok ressourcer, det behøvede vi ikke at tænke på. Vi havde det her just-in-time-begreb, der blev modnet hen over det sidste århundrede, at vi skal fabrikere lige præcis det, brugeren skal, eller kunden skal bruge, når de står i butikken, og vi skal optimere alt, hvad vi kan rent økonomisk. Det, der bare sker, det er det, vi oplever i dag, det er, at vi overforbruger. Ser vi på fødevareindustrien, så spilder vi 30% af alle fødevarer. 75% af det sker, inden det når til dagligvarerbutikken. Det vil sige spild i supply chainen. Ser vi på modeindustrien, så har man op til 52 kollektioner om året, fordi vi skal have nyt tøj hele tiden og nye kollektioner. Og ikke for ikke at tale om alle de andre kæmpe tal. Så det er jo symptomer på nogle systemiske strukturer, der blev designet til et forrige århundrede. Med det forrige århundredes udfordringer. De er bare mange gange inkompatible med de udfordringer, vi står overfor i dag. Så i min optik, så er det ikke teknologi, vi mangler. I min optik, så er det en ny systemisk tilgang. Vi skal bygge nogle helt nye strukturer, systemiske strukturer, hvor vi tænker på en anden måde, hvor vi laver supply chains på en anden måde, hvor vi forbruger på en anden måde. Men det er ikke nemt. Adfærd er noget af det sværeste for mennesker at ændre. Og kriser, som vi lige har været igennem de sidste 6 måneder, det er noget af det, der er allerbedst for mennesket i forhold til at flytte sig. Desværre så skal vi helst ikke ind i en alt for voldsom klimakrise, selvom vi ved, den kommer. Vi er nødt til at bruge den læring, vi har fået under corona, til også at sikre, at når vi kommer til en ny klimakrise, eller en cyberkrise, eller pokker det næste bliver, så har vi accelereret udviklingen af de her nye systemiske strukturer. Og jeg er sikker på, at alle dem, der arbejder med bæredygtighed og ikke mindst teknologi, de vil give mig ret i, at det ikke er, fordi vi mangler løsningerne. Men lige så snart vi møder et byråkrati, eller lige så snart vi møder en måde at gøre tingene på, som man altid har gjort, så er det, tingene bremser op. Så i min optik, så er det, vi skal leve af i fremtiden, det er det nye mindset. Hvordan vi kan lave nogle nye strukturer i vores samfund, i vores erhvervsliv. Udfordringen er bare, der er ikke nogen business case på det her. Vi starter helt forfra, så vi har et ansvar for at tjene penge, og det skal vi nok komme til. Men den måde, vi måler succes på, kan vi ikke kigge på i historiske rapporter og sige, det skal nok blive godt. Vi er nødt til at kigge på noget, vi kan lære af fra fortiden, for eksempel vindmølleindustrien, som jo blomstrede efter nogle år, hvor man ikke rigtig kunne se en business case. Hvor prisen var dyr, hvor der skulle opfindes en masse ting, og hvor de eksisterende forsyningskæder også skulle justeres. Det gik jo rigtig godt. Så vi er nødt til at have en tro på, at hvis vi har det rigtige mindset, og vi styrer imod den samme mission, nemlig at lave et samfund og lave et erhvervsliv, der tænker cirkulært og tænker bæredygtigt, så det er ikke kun godt for menneskeheden, det er også rigtig godt for økonomien. Så til slut vil jeg bare sige til alle jer, der innoverer derude og udfordrer, det kan godt være, at det lyder lidt af 12.000 tons. Det var det, du sagde, ikke? Det var det. Men hvis vi alle sammen har et nyt mindset, så er 12.000 tons gange millioner af supply chains, som vi alle sammen bevæger os indenfor hver dag, så batter det noget. Så det er en ny tankegang, og frem for alt, så det er en ny investering eller risikovillig kapital til at investere i de her nye muligheder. Det ser vi mere og mere af, gudskelov. Men frem for alt, så er det jeres mod. Mod til at udfordre det etablerede, mod til at tænke på en anden måde, og mod til at tage ansvar for, at vi har simpelthen ikke luksus i forhold til tid, som vi har haft tidligere. Vi er nødt til at accelerere ekstremt hårdt og ekstremt hurtigt. Ellers så lykkes vi ikke, hverken økonomisk eller som art. Tak for ordet, Natasha. Lige et tillægsspørgsmål til dig her. Hvordan kan vi egentlig komme videre på den politiske klinge med den her diskussion? Fordi politikerne taler jo meget om grøn omstilling. Men hvad bliver det til? Hvad hører du på vandrørene? Hvor hurtigt går den her omstilling også på Christiansborg? Jamen, jeg vil sige, heldigvis så blev regeringen jo valgt på grund af en klimadagsorden. Og nu bliver der også kigget godt og grundigt efter, bliver der så fuldt op, og der er et pres fra oppositionen, men der er også en velvillighed, ægte velvillighed, fornemmer jeg fra Christiansborg, til at gøre noget for klimaet. Igen, så er demokratiets model er jo 4 år, og det her, det tager jo længere tid, så det er lidt tilbage til politikernes mod til os at implementere og tage nogle valg, som får konsekvenser ud over deres valgperiode. Men der må vi jo som vælgere bakke op og sikre, at dem, der har modet, også får vores stemme. Men vi ser flere og flere tilskudsordninger. Vi ser mere og mere på rammevilkår.
vi kunne sagtens se mere, men vi har trods alt nogle takter, der er positive. Og så må vi jo som erhvervsorganisationer, som industri, som borgere, så må vi presse på alt det, vi kan. Vi er travlt. Super. Henrik, bare lige et kort spørgsmål til dig. Hvis du skulle lave en ønskeseddel til Natasha, hun skulle gå i byen med på det her, hvad skulle det så være til Christiansborg? Ja, men så vil jeg jo gerne have, at vi får lavet en påvirkning på, at prøv at høre, der er faktisk mange teknologier, der allerede findes i dag. Vi skal faktisk bare ud og bruge dem. Vi skal faktisk bare ud og sikre, at vi i hvert fald har vores offentlige systemer støtter op om alle de innovative ting, som findes derude. Og ikke sidde og vente på, at der måske opfindes noget om x antal år. For mig der er det findes faktisk allerede. Ja, super. Nu vender vi blikket mod dig, Martin, fordi du er jo direktør i Miljømærkning Danmark. Og kunne du ikke prøve at tage os igennem, hvordan man arbejder med det her område? Og så er der jo også en lille overraskelse, hvis vi kan sige det sådan her på scenen. Mm-hmm. Fordi du har nemlig også noget med til Henrik her i dag. Martin, ordet det dit. Det har jeg. Og først kan jeg sige, at det faktisk er politikerne i Folketinget, der har sikret sig, at vi har Svanemærket i Danmark. Det tog man en klog beslutning om for nogle år siden. Og sådan som det er i dag, så har offentlig sektor mulighed for at stille miljøkrav i deres indkøb. Herunder faktisk også at efterspørge Svanemærket produkter og Svanemærket ydelser. Så vi ser i hvert fald frem til den kommende strategi for offentlig indkøb, og vi vil læse nøje igennem for at se, om man nu har husket på det i den politiske proces, der kommer. Men ellers er det rigtigt, at det er jo en glædens dag i dag. Fordi det er i dag, jeg kan overrække TechSafe bevis på, at jeres service for rens af væskeskadet elektronik nu er Svanemærket. Og det er altså noget af en begivenhed, skal I alle sammen vide. Fordi I er de første nogensinde i verden, der har gjort jer fortjent til Svanemærkets høje krav inden for det her område. Og certificeringen med Svanemærket, det ligger i rigtig god forlængelse af jeres hidtidige indsats for at gøre noget rigtig godt for miljøet. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi havde nærmest knap nok fået offentliggjort Svanemærkets krav, før vi havde jer i røret, og der var en ansøgning på vej til os. Så I er virkelig first mover inden for det her område. Og det er jo vigtigt, fordi der er jo rigtig mange af vores elektroniske enheder, der beskadiges hvert år. Du var lidt inde på det. Væltet kaffe, cola, vand og hvad ved jeg. Og den nemmeste løsning, det er jo bare at smide det ud, og så gå ned og købe en ny device. Men det er jo på ingen måde godt for et miljømæssigt synspunkt. Så derfor så bakker Svanemærket op omkring, at vi skal have renset vores væskeskade elektronik. Og dermed er I jo faktisk over i at have en cirkulær forretningsmodel. I er faktisk født cirkulære, og som en ny fræk dreng i klassen, og har fokus på at forlænge elektronikkens levetid. Og dermed mindske såvel elektronikaffaldet, som også behovet for produktion af ny elektronik. Og det sparer både ressourcer og begrænser CO2-udledningen. Og det har selvfølgelig den største miljøeffekt, det her med, at I redder elektronikken og bringer den tilbage til anvendelse. Men derudover har vi i Svanemærkets krav lagt vægt på, at selve processen skal foregå så skånsomt for miljø og mennesker som overhovedet muligt, og det er jo det, I nu får bevis på, at det lever I op til, og det gør I i dag. Vi stiller krav til energiforbrug. Vi har en lang række miljøkrav til processen omkring kemiske produkter. For eksempel skal være miljømærket, og så må man heller ikke bruge, og I må heller ikke bruge kemikalier, som for eksempel rene organiske opløsningsmidler, som kan give et dårligt arbejdsmiljø. Så der er jeg altså også second to none på det område der. Så med en certificering med Svanemærket, så har I blandt andet dokumenteret, at I har en rigtig god redningsprocent. Minimum 65% af de laptops, der bliver indleveret, kan I sørge for fungerer igen. Og over halvdelen af de smartphones og tablets, I får ind, kan I også godt få
få til at virke fuldt tilfredsstillende. Og så har I alene et meget, meget begrænset forbrug af energi og vand, bruger udelukkende miljømærkede rensemidler, og har fuldstændig styr på at håndtere det elektronikaffald, som I har. Så jeres indsats er meget, meget væsentlig, og forhåbentlig til stor inspiration for andre virksomheder i branchen. Ligesom jeg tænker, at både forbrugere, den offentlige sektor, som vi var inde på før, og virksomhederne i fremtiden vil kigge efter Svanemærket og lige præcis den ydelse, I leverer, når de skal have repareret deres elektronik. Så på den måde er TechSafe et forbillede, og jeg er stolt over, at I har valgt at gå forrest og være, som nævnt, verdens første svanemærkede service til at rense og redde vores væskeskade elektronik. Så med disse ord, så har vi lige en lille ceremoni, og jeg skal bede Ingrid komme herop. For der har vi nu dokumentation for, at vi har kontrolleret, at alt er i den skønneste orden, og I lever op til kravene. Værsgo, og endnu en gang til lykke. Men det vil jeg sige meget, meget stor tak for. Det er en kæmpe, kæmpe stor dag for os, fordi det er det, vi arbejder på hver eneste dag. Det er at lave en cirkulær forretning, som er til gavn for os selv og for vores investorer, men ikke mindst også for verden. Så det her, det sætter vi pris på at blive værdsat på det, vi gør til dagligt. Og stor tak til alle vores medarbejdere, både i ind- og udland, for alle sammen har gjort en rigtig stor indsats for det her. Så mange tak. Henrik, kan du ikke lige her, og tillykke i øvrigt, kan du ikke lige prøve at røbe for os, hvor er vi henne om 3 år med det her? Bagefter kunne jeg godt tænke mig at stille dig, Martin, det samme spørgsmål. Ja, men hvis vi taler om 3 år, så vil vi jo gerne være meget mere kendte, end vi er i dag. Ikke nødvendigvis os, men i hvert fald teknologien skal være kendt. Vi arbejder igennem partnere i Danmark og i Norden og i udlandet. Og vi tror jo på, at vi kan tage fat i en meget, meget større del af det, der bliver væskeskadet ude i første omgang i Europa, hvor vi bevæger os og har mange flere partnere. Og i dag kan vi få vores service i 9 lande. Vi regner faktisk med, at det 10. land er på plads inden årets udgang. Og må ikke det er mange flere, når vi taler om 3 år. Og det her det er i hvert fald med til, at vi har et proof of concept. Det her, det er i orden, der er nogen, der siger, det er godt, det vi laver. Martin? Hvor er vi henne om 3 år med den her diskussion? Ja, det er jo givet, at vi er jo ikke færdige. Vi har ikke løst alle miljøproblemerne der. Nej. Så det er helt givet, at miljø, klima, cirkulær økonomi er jo stadig noget, der er virkelig oppe og er meget, meget aktuelt, at vi får gjort noget videre ved. Og jeg tror lige præcis sådan noget med, at vi får repareret vores produkter. Vi sørger for en lang levetid, og det vil være noget af det, der vil være i fokus også om 3 til 5 år. Mm. Og så tror jeg også på, at der er brug for, at der er nogle tredje parter, der er til stede, og ligesom kan tjekke, at alt er, som det skal være. Så fordi bæredygtighed, det er ikke bare noget, man siger. Det er jo noget, man gør. Og det skal gøres på den mest sofistikerede, rigtige måde. Og så håber jeg, at I får glæde af det høje kendskab til Svanemærket. 93% af danskerne kender til Svanemærket, så jeg tror, de vil godt navigere efter det, når det nu er sat på jeres fine, fine ydelse. Og flere og flere i den offentlige sektor, flere og flere kommuner, regioner og staten har indkøbspolitikker, hvor de også navigerer efter miljømærkerne. Og der er jo også fint med på den vogn. Natasha, hvordan ser du, den offentlige sektor kan spille en rolle i den her udvikling med cirkulær økonomi? Hvordan står det til, og hvordan får vi dem mere i arbejdstøjet? Jamen, det vil være et drømmescenarie, når vi laver indkøb, offentlige indkøb, udbud, at der er nogle krav til cirkulær økonomi, at der er nogle krav til bæredygtighed, fordi den offentlige sektor er en kæmpe kunde. Så hvis de kan begynde at lave en ændring i markedet, så kan det også accelerere prisen, men også udbud i forhold til den private sektor. Så det offentlige skal helt klart stå først i forhold til at købe grønt og købe cirkulært. Hvad er dine erfaringer her, Henrik? Er der nogle offentlige kommuner eller regioner, eller nogen, du kender til, som har fokus på det her? Eller bør de arbejde mere for det? Jeg har i hvert fald en god platform at komme ud og tale på, men vi kan godt fornemme, at der er nogen,
der arbejder med det her derude i dag, altså kommuner, som jo virkelig har som målsætning at levetidsforlænge deres IT-udstyr. Og der er vi jo noget, der kan hjælpe dem på vej. Det kan absolut ikke stå alene her. Men det kunne jo også være, at man lige pludselig begyndte at tænke inden for det offentlige, jamen en vis procentdel af vores udstyr skal vi købe som det, der hedder refurbished, altså genanvendt udstyr. Det behøver ikke være nyt det hele, for den der model, som har haft en skade og fuldstændig repareret af et år gammel, den er altså lige så god som den nye, og den har ikke samme påvirkning som det andet. Og kan de nu bare, i stedet for at de bruger deres udstyr i 3 år, bruge det i 5 år, det er en kæmpe gevinst for miljøet, men saftsusen også for deres penge. Ja. Super. Ja. Tiden løber i rigtig godt selskab, men således har vi i hvert fald slået fast nu, at politikerne, de er i hvert fald fuldstændig klar. Vi har leverandørledet, som er fuldstændig klar, og vi har endda en svanemærkningordning, som også har fået øjnene op for det her, og i den grad har bakket op om det. Så på den note, synes jeg, vi alle sammen skal komme i arbejdstøjet, og så ses vi igen om et års tid her, og høre, hvordan det hele er gået for sig. Indtil da, tak for nu.